Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA og velkommen til endnu en ny video på kanalen. Det er lang tid siden sidst, I know, men jeg vil gerne prøve for en gang skyld at opretholde en bare lidt sådan consistent upload schedule. Jeg kommer til at snakke lidt bedre om det i min video i morgen, som udkommer. Ja, der kommer en ny video i morgen, believe it or not. Så i hvert fald, jeg håber, I ser frem til den. Jeg håber, I ser frem til den her video her, for nu er det altså på tide, at der begynder at komme nogle mere seriøse og bare generelt oftere upload på kanalen. Jeg er virkelig opsat på rent faktisk at gøre det her til en ting igen. Så jeg vil gøre alt, jeg kan for det. Og hvis det ikke fungerer, så er det bare sådan, det er. Men jeg vil virkelig prøve at give YouTube et skud igen nu og virkelig sige, nu tager vi det seriøst. Så i hvert fald, først og fremmest, vi starter ud med en OSM-video til jer, der ikke rigtig har fulgt med i det. Så kan I så se på skærmen her. Vi har altså lige gennemført vores sæson med Real Madrid. Vi går ind og kræver vores bonus her. Vi kan se Real Madrid. Jeg fik ikke tjekket så meget på det. Det blev ikke helt taget så seriøst, synes jeg, desværre. Jeg vil gerne prøve at gå noget lidt mere ud af det her, faktisk. Vi nåede slet ikke at vinde noget som helst af det her overhovedet, så det fungerede ikke rigtigt, desværre. Jeg tænker altså, at vi skal ind og lave noget nyt. Vi skal ind og komme i gang med en ordentlig liga for en gang skyld. Jeg vil ikke få sagt, se, det her, det er det, vi fucking vil, okay? Så vi kan se her, hej chef, jeg har fundet nogle klubber, der er interesseret i dine kvaliteter. Vælg bare ind i de ligaer, se hvilke klubber, der er interesseret. Så selvfølgelig, vi kan gå ind og tage nogle klubber fra, lad os tage England. Lad os se, hvad der er at finde der. Mange af klubberne er allerede taget, desværre. Så skal vi i hvert fald gå ind og overtage Chelsea for 200 af de her ting her. Lad os gøre det sådan. En kontrakt, meget. Vi er altså lige i gang med forberedelsesdagen nu her. Vi skal selvfølgelig målsætte med at blive nummer 1. Giver sig selv. Så vi skriver altså under på kontrakten her. Sign contract står der. Og vi starter altså en ny liga op med Chelsea. Let's fucking go. Det er hype på det her. Nu skal vi altså i gang her. Vi kan se, vi skal spille første kamp mod Swansea City om rigtig lang tid. Så det vil komme i den næste video, of course. I hvert fald, lad os gå ind og kigge her. Vi skal starte med ligesom at få sat mange tingene i gang. Så lad os ligesom få gjort det med det samme. Vi skal have valgt nogle sponsorer til alt det her. Vi gør bare sådan her, vi tager bare lige de hurtigste, der kommer frem. Det plejer sig at være de bedste som regel, så intet problem der overhovedet. Vi har taget nogle sponsorship-aftaler, det vil sige, at vi får lidt ekstra penge for ligesom, at spille nogle kampe, kan man sige. Så det er meget cool. I hvert fald, vi skal også ind og have trænet vores spillere. Det er også meget vigtigt, at man gør de her ting, fordi det er faktisk sindssygt, hvor godt du kan træne dine spillere. Lad os starte med at tage Morata for eksempel, så vil han faktisk stige i rating. Hvis vi gør det, det er virkelig sindssygt, hvor gode dine spillere faktisk kan blive af, hvis du bare tager det lidt seriøst den her træning her. Så det gør vi altså også. Bakayoko kan vi se stige også, hvis vi sætter ham ind. Lad os gøre det. Hvem har vi ellers? Rüdiger eller Christensen vil stige. Jeg kan ikke rigtig se, om Rüdiger vil stige. Det ligner det faktisk, han gør. Så lad os sætte ham ind også, for den sags skyld. Og målmanden sidst, men ikke mindst. Courtois. Fantastisk. Så er det ligesom sat. Vi kan godt begynde at sætte vores holdopstilling, men det kan vi faktisk ikke helt endnu, fordi vi ikke er, altså vi har ikke alle spillere til rådighed, fordi nogle af dem er ude at træne. Man skal sådan ligesom have dem færdigt trænet, før man kan sætte dem i holdopstillingen. Men jeg kommer i hvert fald til at gøre det sådan, at vi har, vi har Courtois her. Vi kan ikke færdiggøre ham. Jeg tror, man kunne sætte ham på alligevel. Courtois skal selvfølgelig være vores faste mål, men ham lader vi med at sætte ind for nu. Forsvarsspillere, det bliver uden tvivl Azpilicueta, vi har her. Vi har Alonso på venstre, og så kan vi jo sige, at vi har David Luiz. Og ikke mindst også, skulle man tage Gary, vi kommer nok til at købe Rüdiger, men han er selvfølgelig lige, ude at træne lige nu, så vi tager bare Cahill ind i mellemtiden i hvert fald. Her kommer vi til at køre Bakayoko ned på den defensive midtbane, så kommer vi nok til at køre Kante herude på den her, men for nu, igen Bakayoko træner, vi kører det egentlig bare sådan her, det ser sgu egentlig meget godt ud. Fabregas, Kante, Bakayoko, Drinkwater, fin midtbane, ikke så meget over det overhovedet, og selvfølgelig Barkley inden også angriber Giroud. Og selvfølgelig, Hazard kommer til at være det. Jeg tror faktisk, vi kommer til at køre med Morata op foran i stedet, for vi skal tænke på, vi har faktisk sygt mange spillere. Der, altså sådan generelt, vi har for mange spillere næsten, vil jeg sige. Så det er jo lige før, vi næsten skal sælge nogle af vores spillere. Vi kan jo starte med at måske gå ind og sælge. Prøv at se, hvor mange spillere vi egentlig har. Vi vil lige så godt sælge ham her. Lad os ligesom bare gøre det. Vi kan også sælge, hvem skal vi ellers tage, fordi vi har så mange forsvarsspillere. Det er bare sindssygt. Vi kan lige så godt nærmest sælge. Jeg vil egentlig gerne have, vi holder. Moses tæller han som, han tæller sgu som angriber. Okay, hvorfor tæller Moses som angriber? What the fuck? Nå, men så sælger vi bare ham. Lige skal bare gøre 14,5 millioner for en 6-4 rated. Ja, det er sgu egentlig fint nok. Det er det, han står til i værdi, så intet problem der overhovedet. William kommer vi nok til at bruge. Jeg ved sgu egentlig ikke rigtigt. Vi kan lige så godt bare sælge William også. Lad os prøve at sætte den op på sådan cirka like 20 mil. Sætter ham til salg for det. Skulle gerne blive solgt stadigvæk. Intet problem der. Så har vi altså Hazard, Morata, Pedro og Giroud. Jeg tror, at vi også godt kunne finde på at sælge sådan en som Pedro.
Så vi har tre angribere kun, og så måske gå ud og investere en anden i stedet for. I hvert fald Pedro, 22 mil, måske lidt mere, lad os prøve at sige 30 for en 93 rated. Normalt skulle man måske gå ind og tjekke det her på transferlisten, men det magter egentlig ikke lige nu. Vi skal sådan set bare lige have sat det her op med det samme, så kan vi tage den til den side i hvert fald. For jeg kunne sikkert nok godt få lidt mere for dem, men whatever. Vi skal også have sat en taktik, det kan vi sådan set godt gøre med det samme. Vi vil egentlig gerne prøve at køre noget, måske bare noget pasningsspil. Stille og roligt, ikke så meget der. Noget lidt, hvordan skal vores taktik sådan hænge sammen, man kan sige, lidt angribende packbacks. I hvert fald støtte midtbanen, vil jeg nok sige. Midtbanen skal sådan set bare holde positionen, og så kan, angriberne også falde ned, og måske endda falde dybt ned, vil jeg næsten sige. Eller skulle man måske sige, støtte midtbanen i hvert fald. Så det er sådan lidt, det hele. Det er bare sådan meget kompakt. Vi står meget tætte alle sammen. Vi holder kæderne meget tætte, kan man sige. Markeringen skal selvfølgelig være mandsopdækning. Offside-fælde, nej. Vores taklinger, det skal være aggressiv. Hvis jeg får mange gule eller røde kort, kan vi altid sætte den ned, men jeg synes, aggressiv er fint. Vores presspil, hvis vi nu sætter den lidt herop, vi kan altid lege med det. Men for nu, så ved jeg ikke rigtig, hvad jeg skal forvente af det, kan man sige, ved at have den på det her. Og det irriterer mig ikke, at den ramme lige præcis 60. Come on. Nice. Stil, angrebene, kan man sige, måske lidt noget neutralt, kan vi sætte den på 50. Noget tempo, hvordan skulle man have det, måske noget, lidt noget boldbesiddende højhastighedsafleveringer, vil jeg måske næsten sige, eller bliver det for meget måske, lad os sætte den ned på måske sådan 55, hvis vi kan ramme det. Det kan vi ikke, oh my god, ja, det tiller mig det her. Nice, den ramte. Så noget det havde jeg bare, da den ikke gider at ramme. Men det virker i hvert fald for nu. Så det ser okay, stille og roligt ud i hvert fald. Vi kan også ud i vores stadion, det gider vi ikke lige nu. Vi skal vælge, hvem der tager hvad. Hvem er vores anfører? Det tror jeg sådan rimelig klart bliver en... jeg tror vi kommer ikke til at starte med Gary Cahill, så det bliver en Azpilicueta. Er også vicekaptajn i virkeligheden, kan man jo sige. Hvem skal være vores straffesparkspecialist? Uden tvivl Hazard. Den er ikke længere. Frispark. Jeg tror igen, vi vælger Hazard måske. Det tror jeg sgu vi gør. Og så nogle hjørnespark, dem kan vi sgu få Fabregas til at tage. Han er jo oplagt til det, kan man sige. Så sådan set, so far so good. Måske skal vi have lavet nogle opgraderinger på holdet, men det vil jeg faktisk lige vente med indtil videre. Jeg vil lige se, hvordan ser truppen ud. Vi kan måske spille nogle venskabskampe, og så skal vi også sådan set bare have trænet vores spillere op. Vi skal have solgt nogen, så kan vi købe nogen igen. Vi kan begynde at kigge her for eksempel, hvem der ligger på transferlisten. Vi kan jo se, vi har jo en Pedro 93 rated til 30 millioner. Så det ser jo, egentlig meget fornuftigt ud, at det er jo kostet 92, så man laver rated for mere. Så jeg synes sådan set, det er en meget fair pris. Vi har også William 89-20 millioner. Det er måske endda lidt for billigt. Kunne vi sagtens have sat mere op. Men sådan er det. Moses ser ud til at være en lidt for dyr pris måske, men whatever. I hvert fald, eller lidt for dyr pris, vi snakker om, lidt for billig pris igen, er det jeg prøver at sige, of course. Så igen, det er en god idé at gå ind og tjekke det her måske. Også til jer, hvis I skal spille spillet ud. Gå ind og tjekke det. Nok en rigtig, rigtig, rigtig god idé. Men udover det, så kan jeg ikke rigtig se sådan, hvad der lige eller skulle sådan være at gøre ved truppen indtil videre. Jeg har det sådan set bare sådan, at jeg tænker, at det bliver meget godt med sådan en lille stille rolig episode her, bare lige til at starte tingene op, så vil jeg selvfølgelig komme med en update episode i løbet af næste måneds tid her, hvor vi sådan ligesom catcher op på det hele, ser hvordan det er gået os, dem skal vi møde nu, hvor ligger vi i ligaen, skal vi købe nogle spillere, solgt nogle spillere og så videre. Til jer der ikke ved det, så hedder jeg Krause18 herinde. Der er link til det nede i beskrivelsen, I kan gå ind og downloade spillet, hvis I har lyst lige nu. Link til det nede i beskrivelsen, gå ind og tilføj mig derinde, gå ind og skriv hej, så svarer jeg faktisk på alle beskeder, jeg får derinde. Men udover det, så er der så gerne at sige en tusind tak, fordi at I så med alle sammen. Som sagt, der er link til det nede i beskrivelsen, og op i den øverste kommentar har jeg ligesom, jeg har lige fastgjort en kommentar med link til det. Så jeg håber i hvert fald, I vil prøve at give spillet en chance, det er faktisk virkelig, virkelig, virkelig spændende spil. Udover det, så er der gerne at sige en tusind tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I nød videoen, så glem selvfølgelig at gå ned og smid like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.